Hej derude, Teknikke her. Nu lige prøver at køre en hurtig test af denne her opsætning. Så vi kan få den med på kameraet. Det er dual flow coils, lavet af twisted 4 stykker 0,32 mm kantal og wigget på ydersiden. Det fungerer bare rigtig, rigtig godt. 0,2 ohm. Nu kan jeg lige skulle prøve. Den ser ikke ud af det store, når der ikke er flow på. Det ser jo ikke ud af det vilde. Men når flowet kommer på. Åh, den er fantastisk. Op med dampen!